Velkommen til Valhal. Så er det lidt lige meget, hvad dit ærne er, eller hvad du skal. Er du også træt af at ingen hue her på, så kom ind og se vores, og så får du lyst til at gå. Ej, det var måske ikke helt så galt. Der er vel alle sammen nogle mangler. Det handler vel om nogen, som har hver deres ønske og ting i livet, de går og bokler med. Ja. Søger de svar hos, ham, vi alle sammen søger svar hos. Julemanden. Ja, spørg ham. Spørg for, julemanden. For hvem kan... Og så skal du sige julemand. At du... Julemanden. Som sagt. Velkommen til stykket. Hvis du i hvert fald søger form for lykke, så kom ind og se vores julestykke. Ja. Eller det værd, og vi tvinger ikke.